Hej, jeg hedder Rasmus Nordqvist, og så er det igen mig, der skal åbne en låge i Alternativets politiske julekalender. Jeg har igen taget et punkt med fra vores politiske program, der handler om iværksætteri. Vi har i Danmark jo på mange måder et arbejdsmarked og et socialt sikkerhedsnet, som er rigtig godt. Men vi mener, at vi kunne bruge det langt mere aktivt til at understøtte en iværksætterkultur. Så helt konkret så foreslår vi, at vi skal tilbyde en iværksætterydelse, som man kan få, når man er på dagpenge, hvis man ønsker at starte sin egen virksomhed. Den skal være på 80% af dagpengesatsen, og man kan så modtage den i op til 2 år. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes om det forslag, og til at diskutere det videre med jer.